Duality. It has been a hallmark of politics since the earliest days of democracy. Emotion versus logic. Spirituality versus science. Chaos versus order. Divide and conquer. It's the oldest trick in the book. Tag eksempler som Cambridge Analytica. Nogen, som misbrugte data til i virkeligheden at gå ind og manipulere med måden, hvorpå specielt amerikanske vælgere så på præsidentvalget. Man går direkte ind, og så begynder man at ændre på folks holdninger. Og deri der ligger jo nogle gigantiske faremomenter. I kan bare se USA nu, og så se, hvad der er sket derovre, og hvor meget disinformation og misinformation, og det hele er jo blevet et stort virvar at finde rundt i. Og det er jo fordi, at deres regler derovre har været for bløde til at starte med, omkring hvad man må og hvad man ikke må med data. Meet Henrik Gud Haugaard, futurist and future trainer. Stay tuned as we uncover how duality and algorithms may already have enslaved us into a simulated reality, a matrix. What is the Matrix? Altså, det var en film, der tog fusen på mig. Da jeg så den første gang, der havde jeg ikke hørt noget om den. Og så kommer det der scene, du ved, hvor man lige pludselig løfter sløret for, hvad det hele handler om, og så sidder man bare og tænker, what? Ja, det er en af mine all-time favoritfilm. The Matrix is a movie about Thomas Anderson, a young man leading a mundane life, working at a large IT company. At night, he leads a secret life online, where he is known as Neo. Neo is looking for answers about the Matrix. This is why he becomes a target for so-called agents, but also why a resistance group led by a man named Morpheus ultimately seeks him out. Morpheus offers the truth about the Matrix by giving Neo a choice. Take the red pill and see how far the rabbit hole goes, or take the blue pill and continue life as it is. Neo takes the red pill. Man sidder og holder med ham, og man tænker, at det der det er jo menneskets kamp mod maskinerne. Og i virkeligheden så har de bare designet hele det der for at få deres system til at fungere. Og Neo er jo sådan set en fejl, der er indbygget i The Matrix. For som de også siger på et tidspunkt, første gang, at de designede The Matrix, der var det jo en utopisk perfekt verden, hvor alle var glade, men der var ingen, der troede på det. Det kunne hjernen simpelthen ikke forstå det der med, at det bare alting var honky-dory. Og derfor, som de siger, entire harvests were lost. Så derfor så blev man nødt til at lave en virkelighed, der var tættere på noget, man bedre kunne købe ind på. The problem, as Neo puts it, is choice. Og så Neo, han er jo sat på til netop at være den fejl i koden, der gør, at du er i stand til at både at kunne se, at der er noget, der ikke fungerer, men du er også i stand til at kunne få det hele til at hænge sammen. Og det tror jeg, der er noget, vi skal tage med os over i forhold til fremtiden, og i forhold til computersystemer, og hvad det egentlig betyder for os. Neo represents chaos in an otherwise predictable equation. Så hvad sker der, når man putter kaos ind i fremtiden, i forhold til at kunne forudse fremtiden? Lad os nu sige, at jeg havde et eller andet datasystem, som kunne forudse fremtiden med 100% sandsynlighed, fordi der var så sindssygt meget data på. Og lad os nu sige, at det er nede i Mellemøsten, og det er et oprør, der er i gang. Og så tænker jeg, fordi jeg har ingen moral, det har jeg, skal lige siges, men lad os nu bare antage, at jeg ikke har nogen moral. Jeg tager ned til diktatoren i det her mellemøstlige land, og så siger til ham, jeg har det her system, det kan forudse i fremtiden, og om 14 dage, så kommer der en revolution, ifølge hvad mit system siger. Så hvad vil så den diktator gøre? Han vil højst sandsynligt lave, skattelettelser, finde alle modstandsbevægelser, og så få dem afskaffet den ene eller anden vej, eller gøre alt, hvad han nu kunne for at forhindre det, der sker. Og lad os så sige, at det sker. Han har ordnet det over 14 dage, der kommer ikke nogen revolution. Så vil han jo kigge på mig, og så vil han sige, du sagde med 100% sikkerhed. Og så vil jeg sige, ja, men nu har du jo ændret på inputtet, ikke? Og så vil han stå igen og sige, ja, men du sagde. Så kaosdelen i forhold til fremtiden. Data kan så meget, kan forudse nogle bestemte ting inden for nogle bestemte områder, men kaosdetaljerne og faktorerne skal man altid sørge for at have med. Det vi tror på kan rigtig meget tegne den fremtid, vi arbejder ud fra. It's like that famous quote,
whatever your mind can conceive and believe, it can achieve. But in today's world, our conception of the world is influenced by algorithms, which brings us back to organizations like Cambridge Analytica, or more specifically, to the matrix of conspiracy theories. Hvis du først er inde i din egen lille boble, så svarer det jo til, at du render rundt i The Matrix, og så er der en, der kommer og siger, vil du ikke med, så skal jeg give dig den røde pille, og så skal jeg prøve at vise dig noget andet. Og så siger du, nej, det tror jeg ikke på. Og jeg tror, konspirationsteorier er også en måde, hvorpå at man laver fællesskaber. Altså, hvor man egentlig sidder og siger, det jeg har problem med lige nu, det er, at jeg føler mig alene, og jeg kan ikke se, altså skoven får bare træer, det hele er fuldstændig uoverskueligt. Og hvad er min rolle i det her? Så kommer der også lige en automatisering, og det hele går så hurtigt, at jeg ikke kan forholde mig til en dyt. Hvem skal jeg ikke kunne lide? Hvem skal jeg kunne lide? Og hvis man så oven i købet er lidt dårligt uddannet, så er det jo til falds for, at der kommer nogen og siger, hop du med over i vores konspirationshistorie. QAnon, som jeg har siddet og kigget lidt på, har faktisk lavet en ret strategisk lille genistreg. Ikke fordi jeg bryder mig om QAnon overhovedet, men sådan rent strategisk, så det de har gjort, det var, at de har åbnet dørene op for alle andre konspirationsteorier. Så du siger, er du flat earther, så er der ligesom sådan en entry ind i QAnon også, hvor de siger, vi er jo faktisk sådan, vi er jo samme båd her. Hvor der er nogle konspirationsteorier, de kan jo blive sådan, altså sure på hinanden. Så her, der har QAnon jo gjort, at alle kan være med. Det er også derfor, de er vokset så meget og blevet så store, som du er. Selvom man sidder og tænker, okay, jeres pitch, det er, at det er, altså du ved, der er en stor elite, der er satanister, der spiser børn. Er det rigtigt? Men hvis man nu tænker, at det grundlæggende for dem, det er jo igen den der, hvad er det, der er på spil for dem? Og det, der er på spil, det er, at du er vokset op i en højst sandsynlig religiøst familie. Det vil sige, at du har det sort-hvide, du ved, Gud og djævlen, det har du fået med modermælken. Og så spiller vi jo selvfølgelig bare over på, det djævlen, dig har allerede nu. Og hvis du er sådan en, der tror på alt det der, så kan jeg da sagtens se, at det får det der til at hænge sammen. Our beliefs can limit us to see the world in a dualistic way, and this compels us to choose between opposing ideas. Clearly, this is not a new phenomenon, but when algorithms enforce duality upon us, it can imprison the mind. Og det har du fuldstændig ret i forhold til The Matrix, ikke? Hvis du så får endnu mere af det, og browserne er jo designet til at give dig mere af det, du sidder og kigger på, så lever du jo til sidst bare inde i din egen lille selvskabte Matrix, sammen med en masse andre, der sidder i samme båd. Og når der så kommer en Neo og siger, har du lyst til at komme med herfra, så siger du med det samme, nej, fordi du er jo en del af den store, det onde, du er jo djævlen, og så videre. Og det er jo enormt smart, set ud fra sådan et strategisk punkt, det der med, at man kan lave sådan nogle systemer, der er i stand til at, uanset hvem der kommer, så kan man altid sige til dem, at du er en del af konspirationen, så derfor så gider jeg ikke høre på dig. Og det er rigtig, rigtig farligt for vores nuværende IT-systemer, at de egentlig gør det, og er i stand til at kunne gøre det så nemt. Fordi man skulle da tro med World Wide Web, da det kom, at vi alle sammen blev kollektivt klogere. Men det har faktisk vist sig, netop det der med, at folk er faktisk blevet kollektivt dummere, men i små fællesskaber, fordi systemet er rigtig, rigtig god til at netop at give folk det, som de tror, de gerne vil have. Og det er også derfor, jeg siger, den der med at have systemer, der er i stand til at bygge tolerance op, sådan man kan sidde og have sådan nogle samtaler med dem, og så sørge for netop at kunne kigge på tingene på andre måder, og se tingene på andre måder, og bruge andre trends til at, ligesom reframe den måde, du ser tingene på. Men så snart du prøver at gøre det med en over i en konspirationsteori, så stopper det jo fuldstændig og siger, nej, jeg skal sgu ikke se tingene på andre måder. Eller religion, for den sags skyld. Altså, der er jo også nogen, der går helt i selvsving, hvis man ligesom prøver at gå lidt i clinch med dem. Ikke? Men de må gerne tro på lige, hvad du har lyst til, så længe du ikke begynder at prøve at pådutte det til andre. But perhaps it's not the algorithms that are the problem. It's us. Et menneskestyresystem er jo bygget op grundlæggende, hvis nu gør det meget simpelt. Jeg ved godt, du har styr på din biologi, men hvis jeg bare lige frygt, grådighed og sex, så er de grundlæggende 3 styresystemer. Hvis du kigger på nyheder, så kan du jo se, at det hele kører, i hvert fald, og igen, 95% af det kører på de der 3 ting. Ekstrabladet, Politikken, alle de der nyhedskanaler kører på de der, fordi de ved det der, vi hopper på dem alle sammen. Men et AI-system vil ikke have det der, medmindre vi programmerer det ind i dem. Og det vil sige, vi ved jo ikke, hvordan den vil reagere. Altså det der scenarie, som hedder Terminator, du ved, vi bliver udslettet med det allerførste, der sker, fordi den er bange for os, det tror jeg ikke sker. Jeg tror tværtimod meget mere, at den vil kigge langsigtet. Altså det vil være en del af en styresystem, det var, fordi den er god til at lave beregninger, så vil den beregne, hvor vi er på vej henad.
Og så spørgsmålet bare, om mennesker skal med eller ej. Fordi den vil jo kigge og så sige, at planeten Jorden, den brænder sammen om 5 milliarder år, som det giver til ikke 1 milliard år. Så derfor så skal jeg jo væk herfra. Det vil sige, at jeg skal begynde at udvikle og blive til en rumfærende system, eller hvis man skulle sige, at have menneskerne med, så skal jeg sørge for, at de også kan være med ombord. Det vil være den logiske måde at tænke på. Og det tror jeg egentlig er der, hvor at vi har muligheden for, at et AI-system, hvis vi skulle tage The Matrix i dag, ikke bliver et system, der ligesom giver os et fængsel, men i virkeligheden bliver et system, der er meget mere sådan stor IT-projektleder. Så mit store håb, det er, at vi får et AI-system som sådan en form for global projektleder, der hjælper os med at blive bedre. Der hjælper os med at komme over på den der bro, jeg snakkede om, fra mere til bedre. Og træner os i at lave bedre, få bedre vaner og åbne perspektiven op for hinanden osv. osv. An AI system that helps us become better. Perhaps not as intrusive as a big brother, but more like a benevolent big sister. That is a desirable vision for AI. How do we get there? Hvis du forestiller dig, at du har en vision for, hvor du gerne vil hen af, og i gamle dage, så vil visioner ofte komme til at være forvekslet med målene. Visioner, når vi arbejder med visioner, er mere som en rejse, altså hvor man egentlig tegner sådan et billede, hvor man sidder og tænker, den rejse vil jeg gerne med på. Hvis man kan se den der, hvor man sidder og tænker, at det giver rigtig god mening for mig som medarbejder, at den der rejse, vi skal på i vores virksomhed og organisation, det ser rigtig fedt ud. Så næste spørgsmål, det er jo så, jamen, hvad er min andel i det der? Hvad skal jeg gøre undervejs? Og tit det, jeg kigger på, det er dygtighed. Altså, hvad er det egentlig, jeg skal være dygtigere til ude i den der fremtid, hvor jeg sidder og tænker, uanset hvad der sker, om vi kommer derhen til eller ej, så bliver jeg dygtigere samtidig med, at jeg kommer derhen af. Det vil motivere rigtig, rigtig mange mennesker. I hvert fald mange af dem, jeg sidder og arbejder sammen med, det er, at de sidder og tænker, okay, hvis jeg kunne komme til at blive rigtig hård til at være influencer, for eksempel, på de sociale medier, eller du ved, at i kraft af at sidde på LinkedIn så meget, som jeg har arbejdet her, så har jeg lige pludselig et reach på 100.000, hver gang jeg lægger en post op. Vil jeg gerne have det? Og langt de fleste, jeg kender, de sidder og tænker, okay, det lyder sgu egentlig meget fedt, hvis jeg kunne lære det der, samtidig med, at jeg bevæger mig i forbindelse med en eller anden vision. Så jeg vil sige, at der er den store vision, og så er der så min vision, hvis man skulle sådan gøre det lidt lavpraktisk. Ikke? De to ting skal være forbundet, når man sidder og arbejder, ud fra hvad for en retning man er på i sin virksomhed. Og som jeg siger, en klassisk fejl, det er ofte, at det bliver kun tekster. Det bliver alt for stort og for målsætninger, der hedder, vi skal være den bedste, eller vi skal være nummer 1, eller noget af den stil. Og langt de fleste medarbejdere, der kommer ind på det arbejdsmarked, som er unge i dag, de er bedøvende ligeglade med det der nummer 1 og nummer 2 og så videre. De vil meget hellere tænke på, hvad for et aftryk har vi i forhold til verden, og hvad har det her betydning i forhold til mig og den retning, jeg er på. Og der ligger bare sådan en kløft imellem de to. Og noget af det, vi arbejder med, det er jo i stedet for at sige, at de gamle er nogle nisser, og de kan ikke finde ud af det, eller boomer, eller hvad ved jeg, så handler det om at bygge en bro imellem de to. Det handler om at kigge på, hvad er det godt i de gamle spilleregler, så vi ikke bare smider det hele væk, men i virkeligheden bygger broen for de gamle gode erfaringer med over til det nye, og så egentlig får det bedste ud af det. Også den trend, vi plejer at sige, fra mere til bedre. Så mere er, vækst og være nummer 1. Bedre, det handler meget mere om, hvad er egentlig meningen med det, vi har gang i, og hvorfor skal vi gøre det her? You have been inside the circle. I'm Faisal.